Hej venner, i dag skal vi lære at lave pandekager, og med vores pandekager skal vi lave en pandekagelagkage, som er inspireret af en tiramisu. Opskrift på min pandekagelagkage, den finder du her under videoen, sammen med linket til alle det greje, jeg har fra Zwilling. Og lige nu, der kan du få 20% rabat på hele webshoppen. Du skal blot trykke på linket og indtaste rabatkoden UMOT20, inden du tjekker ud. Så til at starte med, så skal vi lave vores pandekagedej, og den har jeg modificeret en lille smule. I stedet for at komme vanilje i, så har jeg taget en tonkabønne, som smager lidt ala marcipan. Fordi jeg synes, den her marcipan-agtige smag, det går rigtig godt til med kaffe. Jeg starter først med at røre mine tørre ingredienser sammen. Tager lidt sukker, hvidmel, en lille nip salt, og tager lige og rører det hele sammen en gang. Så tager jeg min tonkabønne og river den med min rivjern. Du kan selvfølgelig bare bruge vanilje, hvis ikke du kan finde tonkabønner. Dufter fantastisk, det her tonkabønner. Sådan. Så tager jeg og knækker 6 æg hernede i. Nu tager vi og lige pisker vores æggeblommer sammen. Jeg har en lille smule let brunet smør her. Det tager jeg også og kommer i her. Langsomt, i takt med at jeg pisker. Og det brune smør er kølet af, så den er i stuetemperatur. Det må nemlig ikke være varmt. Så sørger vi lige for, at det hele kommer med der. Det er vigtigt, at når du laver den her opskrift, at du gør det efter den her rækkefølge. Fordi hvis man gør det anderledes, så har det den med at skille. Og når det bliver skilt, så er det lidt mere vanskeligt at bage den. Man kan stadig bruge det, hvis det skiller, men det er bedst, hvis man ikke lader det skille. Så tager vi lige og pisker det hele homogent. Ah, det er en smuk dej, hva'? Nu tager jeg min mælk, og det kommer jeg i lige så stille. Og du skal helst bruge mælk, der ikke er køleskabskold. Så tager gerne din æg og mælk ud en halv time, inden du skal gå i gang med den her opskrift. Og dejen her, den kan godt virke en lille smule tynd, men det er altså meningen. Jeg var også selv lidt bange, eller første gang, jeg skulle lave den. Men det er altså en tynd dej, og man får også nogle tynde, lækre pandekager ud af det her dej. Sådan. Så, som I kan se, så er den fuldstændig samlet. Konsistensen minder meget om sådan en flot legeret is her. Nu skal vi bage vores pandekager. Sådan, så er det nemmere, når jeg skal hælde det på panden. Nu skal vi have bagt vores pandekager. Til det tager jeg min ballerinepande, som har en nonstick belægning. Jeg tænder for den i medium varme, og så tager jeg lidt smør. Det her det er blødt smør, og det her det er altså kun første gang, man lige skal pensle sin pande. Derfra så skal man ikke komme noget fedtstof på panden, fordi at der er rigeligt med smør i den her pandekageopskrift. Sådan. Nu er vores pande varm. Nu skal vi tage og bage vores pandekager. Det vigtige her er, at vi løbende lige tager og rører i vores pandekagedej, sådan så at den bliver ved med at være homogen. En anden ting er, hvis du gerne vil have din pandekager skal være fuldstændig ensartet, så tag en måler, så du kan komme nøjagtigt det samme mængde på panden hver gang. Vi tager og kommer dejen på panden, og straks går vi ind og kør det rundt. Den her størrelse af panden passer med cirka 1 deciliter dej ad gangen. Sådan. Så venter vi. Det er også vigtigt, at du holder en konstant varme. Og hvordan gør man det? Det gør man ved at tage en pande, som har en tyk bund, sådan så at varmen er stabil og jævnt under hele tilberedning. Og så er det vigtigt at lige holde øje, så du kan skrue lidt op og ned en gang imellem, hvis det er, at din pande ikke kan holde på en stabil varme. Men det kan den her pande. Den er sådan rimelig stabil, som noget overhovedet kan være. Herude i kanten, der kan du se, om din pandekage har fået nok, eller om den skal have lidt mere. Så man kan altid lige tjekke ude i kanterne for, hvor lang pandekagen er. Jeg synes, den er lige ved at være der, så jeg tager lige og løfter. Godt har haft 1 sekund mere. Men det kan vi gøre på de andre. Og det der med, at den første pandekage altid går til spil, det passer altså ikke her med den her pande. Så vil sige, det er rimelig let at lide til. Man kan virkelig dufte den her tonkabønne og smør, der bare sådan dufter igen med den her bagt aroma. Det er virkelig, virkelig lækkert.
for at se, hvor lækker elastisk det er. Du skal faktisk, altså, hvis du bare følger den her, så laver du verdens bedste pandekage. Så tager jeg min pandekage og folder den sammen og sætter den over på tallerkenen her. Og så fortsætter vi processen. Kommer lidt dej der. Og bum. Og læg mærke til, at den her gang har jeg altså ikke brugt noget fedtstof. Det er bare det fedt, der er i opskriften. Det hjælper selvfølgelig en del, at du har en god non-stick-pande, når du laver pandekager. Det er absolut ingen hemmelighed. Og grund til, at vi folder pandekagerne på den her måde, det er simpelthen fordi, at de holder sig mere saftige, og så fylder det lidt mindre. Jeg har glædet mig til pandekager i så lang tid. Løfter. Bum. Måske skulle jeg lave sådan en pandekagesbutik. Stå på strøget og sælge pandekager. Der er noget meditativt over at lave pandekager. Det er sådan, det er rimelig hyggeligt, synes jeg. Og det er sådan meget, ja, både sommer- og vinterting, ikke? Når det regner, så er det regnbærspandekager. Når det er sommer, så er det sommerpandekager med jordbær og is og syltetøj. Og kan man også godt spise den med citron. Så. Og det her pandekager, dem kan man både lave til dessert, man kan også lave dem til morgenmad. Man kan også godt lave dem, hvis man nu skal forkæle sin familie eller venner eller dem på sin arbejdsplads. Det er både lækre som lun, men også koldt. Imens vores pandekager bliver bagt, så tager vi lige og rører en mascarponecreme. Til det tager jeg sukker, 4 hele æg, en lille nip salt, så tager vi og pisker det hele sammen til en æggesnaps. Så er vores æggesnaps blevet pisket. Nu skal vi tage og vende vores mascarpone ned i her. Det jeg gør er, at jeg tager lige lidt af æggecremen her. Og så tager jeg lige og blødgør min marcipan til at starte på. Så tager jeg lidt mere. Det skal bare lige blødgøres en lille smule. Så bliver det altså nemmere. Sådan. Så. Nu tager jeg min dejskraber og vender forsigtigt det her æggesnaps med mascarpone. Vi skal sikre os, at det hele er homogent, så der ikke er sådan nogle klumper af mascarpone, når vi skal spise vores pandekage lavkage. Nu skal vi samle vores kage. Jeg har en ganske almindelig bageform her, og så har jeg kaffegranulat. Det er altså en espresso-granulat. Det er hydreret kaffe. Og så har jeg en hel masse lækre hjemmebagt pandekager. Nu tager jeg og først lægger en hel en på bunden her, så kommer vi kaffegranulat henover. Så laver jeg siderne af den. Der tager jeg pandekagerne og lige lægger den, sådan så jeg dækker siderne på den her bageform her. Så tager vi en der til sidst. Helt tynd og lækre pandekager. Det kan jeg altså. Så nu tager jeg lige og giver dig lidt mere kaffe. Og du styrer selv styrken. Lad være med at overdrive det, men giv det gerne godt med kaffe. Men husk på, at det her det er granulat, så det er altså ret stærkt. Nu kommer jeg lige et lag mere her. Og så kan jeg nu begynde at køre noget mascarponecreme i også. Jeg tror, det bliver rigtig lækkert det her. Jeg har aldrig prøvet at lave det. Jeg har næsten drømt om det i nat. Jeg tager lige vores mascarponecreme her. Så kommer vi et nyt lag på. Sørg for, at cremen er over det hele. Så kører vi kaffe. Så kører vi bare skiftevis kaffe og mascarponecreme. Det er vigtigt, at din pandekager er kølet af, sådan så at din mascarponecreme ikke bare bliver flad. Fordi det har den altså med at gøre, hvis man ikke er gode ved den. Så tager vi ny pandekage. Kaffe. Jeg tror, det her det bliver rigtig, rigtig godt. Det er i hvert fald sådan, det føles. Så har vi lige det sidste her. Sådan.
Nu tager vi og lukker, og den vi sluttede kanterne med, tager vi til at starte med. Så er det den her. Og gør vi der, og der, her, der, og der. Så tager jeg den sidste pandekage, og kommer det her. Jeg presser den en lille smule, bare lige for at få det hele til at være jævnet. Sådan der. Så banker vi lige lidt. Og nu skal vores pandekagelagkage på køl, og der skal den stå natten over og lige sætte sig, og så skal vi tage den ud, drysse den med kakao og smage den. Nu har jeg lavet mig en dejlig kop kaffe, og nu skal vi have en lille stykke af vores pandekagelagkage. Nu gør jeg det, at jeg lige tager min pandekagelagkage her, sætter en tallerken omvendt på hovedet, og så tjærer vi og vander den. Bum. Så åbner vi. Bum. Og så tager vi lige og løfter her. Den ser satnemme god ud. Og nu skal vores pandekagelagkage lige have en ordentlig omgang kakaodrys henover. Og her sparer du ikke på kakao, ligesom når vi laver tiramisu. Tiramisu. Ej, det bliver altså en god opfindelse, det her. Og tiramisu, det betyder at trække mig op, fordi det er sådan en dessert med kaffe. Og jeg tror med alt det kaffe, vi har brugt her, den kommer nok til at gøre, at vi både får stillet vores sult for sødt, og lige bliver forfrisket. Ej. Så tror jeg ikke, at den kan trække mere. Bum. Altså, jeg er super tilfreds med resultatet. Det er virkelig, virkelig flot. Nu skal vi prøve at skære i den. Til at skære min lagkage med, tager jeg min Miyabi samurai-svær her. Den er helt perfekt til at skære i fisk, men også til kager med, fordi den er sådan tynd og spids og lang, så den kan... Og så er den meget skarp. Jeg tænker, at vi går ind her. Og så går vi ind der. Sådan. Og vi tager lige og sætter et snit her. Så nu går vi ind her. Er vi klar? Voila! Det ser satme dejligt ud. Sådan. Så... Det ser altså rigtig flot ud. Prøv lige at se den ind i. Det er sådan virkelig lag på lag. Og så med creme ind imellem. Virkelig, virkelig flot. Det dufter sindssygt godt. Nu skal vi smage. Jeg tager lige en tår kaffe. Og... Det er altså godt nok flot. Prøv at se alt det lag. Skål. Oh my god. Okay, det er seriøst sindssygt, det her. Og det var det helt rigtige at bruge tonkabønner. Det får sådan mandelagtig sådan marcipansmag. Og så med kakao og kaffe. Og den her silkebløde mascarponecreme inde i midten. Wow, sindssygt. Det er godt nok en flot dessert, det her. Det må man sige. Den her pandekagelagkage, det er altså noget af det nemmeste at lave. Og pandekagerne på sådan en non-stick-pande, som jeg har fra Ballerini, så bliver det altså heller ikke nemmere. Tak for, at du kiggede med. Jeg håber, at du kan lide, hvad du ser. Opskrift på min pandekagelagkage, den finder du her under videoen, sammen med linket til alle det greje, jeg har fra Zwilling. Og lige nu, der kan du få 20% rabat på hele webshoppen. Du skal blot trykke på linket og indtaste rabatkoden UMOT20, inden du tjekker ud. Og husk som sædvanligt, så skaber du smagen i dit eget køkken. Ha' det godt.